midtbanen. Daniel Wasser, Delaney og Froholz. Men Xhaka ligger derinde, men også Van Leerberg nedfaldet til Kevin Dix. Bygger op. Vi ser det her. Glimrende indlæg faktisk. Der kan løbes til den. Laurits igen op. Men det her er interessant at se FCK vandt. Glimrende sideskift over til Kevin Dix. 6 FCK'er ned mod 5 Brøndby-spillere. Xhaka kan ikke komme. Kevin Dix med et skift over mod Jordan Larsson. Det har Jakob. Dix går tidligere op og møder. Mathias Kvistgaard. Delaney med en aflevering til netop Mathias Kvistgaard. Kvistgaard forbi Ramay. Det der med at komme til på sin her. Der kommer den. Den ryger lidt forbi ham. Forbi. Mathias Kvistgaard. Og hvad er det? Ja, det er selvfølgelig en lidt ulykkelig situation, må man sige, for... Rashori, Madsen og Dix. Så må man tage sig til højre lov. Markerer her, han skal skiftes ud. Ja, han har fået en fiber, du. Ud med Kevin Dix. Kedelig afsked for ham på sidste derby. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ya teman-teman. Assalamualaikum.